Og jeg vil gerne have en aftale med Nora og Ahmed. Og jeg vil lige ringe til gruppechat. Hallo? Jeg kan vi godt have en aftale? Ja, så vil jeg også snakke hjemme med dig. Okay, klokken 11, det er fint. Hej! Der var en dreng i min grøn jakke. Han stod der og fortalte, så var en dreng, den der dræber derinde. Nu skulle han voksen, men det var underligt. Jo, det er faktisk lidt underligt. Men er der nogen, der har nøgler? Ja, det har jeg, men altså, det synes jeg er en dårlig idé. Hvorfor? Det skal ikke være mig. Fint nok, men okay, hvis jeg dør, så er det din skyld. Nej, Ahmed, du åbner. Jeg får bare mit nøgler. Gud. Hey, Ahmed, stop. Mor, jeg skal lige tage vores lys. Okay. Det er lidt overhøjt, dreng. Der er ikke så meget plads herinde. Åh, herunder! Jamen, hvor er det, vi kan godt gå ud og se fodbold? Jeg håber, ham der dreng, han ikke kunne forstå. Hvis han gør, så bliver det bare for knibigt. Jeg skal også med foden. Ah! Oh, det er sjovt.